ønsker I at gifte sig, når man er 24 år gammel og kommer fra 2 forskellige statsborgerskaber eller nationaliteter? Vent. For at forhindre et tvangsægteskab mellem folk, som den her 24-års-regel jo sørger for, at vi ikke har, så vil vi i stedet indføre 18-års-reglen, hvor man altså ikke kan blive gift, før man er 18.